Her er maskinen til den mellemstore familie, som tørrer rigtig meget tøj, og som sætter store krav til deres tøj, hvordan det behandles, og derudover kan lide nogle lækre detaljer ved deres tørretumbler. Ser vi på fronten her, så har den et lækker display her for oven, og der er en stor lueåbning, og lågen kan derudover vendes. Der er også afløbsslangen, så det er muligt, hvis I har et afløb, at putte den ned der, så man er fri for at tømme beholderen herover. Kigger vi ind i maskinen, så ser vi, at den netop har den store lueåbning, så det er nemt at tage tøjet ud og ind. Den har en kapacitet af 8 kg, hvilket er svarende til 40 voksne t-shirts. Der er lys herinde i trommelen med LED-belysning, så det giver et godt overblik, når det er sådan, du skal fornemme, hvordan dit tøj har det. Der er en skånetrommel, det vil sige mindre slitage af dit tøj og mindre stryning bagefter. Maskinen har elektronisk tørring, det vil sige, at den stopper, når tøjet er tørt. Derudover så har den en kulfri motor og 10 års motorgaranti. Kulfri motor, det betyder mindre slitage og mindre vibration og støj. Maskinen er også en A++, så det er den næstbedste energiklasse. Maskinen har et hav af programmer, og det er meget nemt at kunne tage, og alle er ved forskellige tørhedsgrader. Der er tekst ved programvalg, så det er meget nemt lige at se, hvad det er, hvilket program du skal stille den på. Maskinen indeholder stort set programmer til alles behov. Der er både til udendørs, til silke, til uld. Uld er naturligvis blot, som der står her, 2 minutter og 20. Det er fordi, det bare lige skal åbnes lidt op for fibrene, og så skal uldet hen og ligge for at tørre færdigt. Derudover så er det til dyner, jeans, ekstra stille tørring, som jeg talte om tidligere, og ekstra tørt. Derudover så kan du sætte nogle tilvalg til. Du kan sætte den til at give lyd, når den er færdig med at tørre, eller hvis den skal starte senere, osv. Maskinen overholder standardmålene for en tørretumbler, men tjek lige hjemme hos dig, så du er sikker på, at den passer ind der, hvor du har tænkt, at den skal stå. Ellers er der ikke andet at sige, en maskine i næstbedste energiklasse til dig, som virkelig gerne vil passe på dit tøj i lang tid, og hvor at du ønsker en stillegående og slidstærk kondens tørretumbler. Har du nogle spørgsmål, så er du velkommen til at kontakte os.